Ja, videorepræsentation af tv-nyheder, og Henrik og jeg, vi fik TV2 19-nyhederne fra den 31. august 2019. Og TV2 19-nyhederne, den havde 7 indslag. Så kortlægger vi lige udsendelsens indslag, og der var Margrethe Vestager til EU. Så var der lidt om Helle Thorning, aktivister på Færøerne, Rusland og Ukraine, der udveksler soldater, og den katolske kirke i Maribo. Skybruddet i København, og så til sidst vejrudsigten, traditionen tro. Og ja, Vestager til EU-indslaget, det varede 11 minutter og 38 sekunder, og det skal lige siges, at hele TV-avisen, det varede 24 minutter, så det er ret meget. Helle Thorning, det var en bedte 55 sekunder, og Færøerne, det var 1 minut og 42 sekunder. Rusland og Ukraine, det var 52 sekunder, og Maribo-kirken, den var 35, og skybruddet, den var 4 minutter og 36 sekunder, og så har vi lige vejrudsigten på 30 sekunder. Og ja, altså, der er ikke nogen tvivl. Vestager-sagen, den fylder jo størstedelen af udsendelsen, med hele 11 minutter og 38 sekunder, og så har vi den anden største indslag, som er om skybruddet i København, der varede 4 minutter og 36 sekunder. Og det er jo en klar indikation på, at de her to, det er de største, eller de indslag med allerstørst prioritering, og det er også, hvad nyhedsverdenen siger ved 50 sekunder inde i nyhederne, hvor hun siger, at der er fokus på de to. Og ja, nyhedskriterierne, dem skal vi også lige have med her. Der er konflikt, der er aktualitet, og der er væsentlighed, identifikation og sensation. Og ja, jeg vil lige hurtigt sige, hvordan vi definerer de her nyhedskriterier. Og konflikt, det er, når der er strid mellem personer eller interesser. Aktualitet, det er noget, der netop er sket, noget nært forestående begivenheder. Så er der væsentligheden der, som ofte handler om samfundsvigtige nyheder og meget generelle eller fjerne begivenheder, og problemer, som ikke umiddelbart rummer nyhedsværdi set med modtagerens øjne. Så er der identifikation, som er personer, steder og emner i modtagerens kulturelle nærhed, interesse for eliten og personificering, samt relevans, især i form af konsekvenser for modtageren, som sidder og kigger. Og så har vi sensationen, som er det uventede og det usædvanlige. Og så har vi lige poppet indslagene ind på, hvilke nyhedskriterier de har med i sig. Og ja, konfliktkriterierne, det har Rusland og Ukraine-sagen og aktivisterne på Færøerne, da der jo var personer, der var mod hinanden. Så har vi aktualitet, som er alle indslagene, hvilket det egentlig burde være i hver nyhed, da man ikke rigtig har brug for at snakke om ting, der er sket for længe siden. Så er der væsentlighed, det har Vestager-indslaget og skybrud i København. Identifikation, det har været. Og sensation, det er igen Vestager-sagen og skybruddet. Så har vi, hvilke nyhedskriterium, som står stærkest i udsendelsen som helhed, og hvilke som bliver prioriteret højest. Og ja, det er klart, som jeg sagde før, at aktualitet det fremkommer oftest. Det siger lidt sig selv, da nyhederne de er her for at bringe seerne nyheder, altså det ligger lidt i ordet, nye ting, der er sket rundt omkring, og de har ikke brug for at snakke om røveriet, der skete i Dragør for 5 år siden. Da det der er en selvfølge, så har jeg valgt at tage det andet mest prioriterede med, bare for en god ordens skyld, og det står mellem 2 ting, nemlig sensation og konflikt. Vi har dog valgt at tage sensation, da denne findes i udsendelsens 2 tophistorier, nemlig Vestager-sagen og nattens skybrud i København. Og ja, som jeg sagde før, så definerer man sensationen med, at det var det uventede og det usædvanlige, og det passer rigtig godt til de 2 tophistorier. Det vil jeg lige forklare hvorfor. Fordi med Vestager-sagen, der havde alle set, at Helle var den dansker, der skulle hen til EU. Men der om natten havde man så fundet ud af, at det var det ikke, og det var Vestager, der gik hen og tog den post. Og så skybrud, det er selvfølgelig en sensation, det er noget uventet, der er sket hen over natten. Man havde forudset noget uvejr komme, men slet ikke i den her mængde, der simpelthen forårsagede oversvømmelser i København. Så er der jingle og breaks. Breakers, og kort sagt så er jingle og breakersne, de bliver brugt til for eksempel introen i TV2-nyhederne, og derudover så bliver det brugt primært til at lave nogle små pauser eller lave et lille opbygning af suspense hen mod et nyt nyhedsindslag.
Hvad går nyhedsudsendelsen efter? Nyhedsudsendelsen den går efter at være både dynamisk og spændende, da de selvfølgelig prøver at trække seere til. Det gør de simpelthen fordi, at de ønsker jo at få så mange til at følge, og derfor ønsker de, at det skal være så spændende som muligt, og det skal være dynamisk, fordi at det skal kunne fungere godt, det skal være sammenhængende, det skal ikke bare være en masse pluderplader, der ikke virker til at følge efter hinanden i tema eller noget i den stil. Det første indslag, vi ser i nyheder, TV2-nyhederne, er selvfølgelig indslaget med Margrethe Vestager, som er det længste indslag i hele rapportagen. Og det er selvfølgelig lagt der, fordi at det er det mest vigtigste, og det er det, der har størst betydning for os. Og det, der er mest aktuelt. Og det er jo den største sensation. Og i det første indslag hører vi jo om Margrethe Vestagers nye toppost i EU. Og det er jo grunden til, at der blev lagt fokus altså på det, på grund af, at det ikke længere var Helle, men at det var en overraskelse og en sensation, at det blev Margrethe Vestager. Vinklingen på historien synes vi, at de fungerer meget som om, at det skal være et lidt positivt blik på, hvordan Margrethe Vestager har håndteret sagen, og hvordan hun har håndteret sin business, så at sige, tidligere i det danske Folketing. Og det første indslag i forhold til konflikt, sinks og speaks og realsekvenser, altså det passer meget godt ind med alt. Det der, altså undtagen konflikt, da der ikke rigtig er nogen konflikt. Speaksene virker fint, når der bliver lagt stemmer ind over, for eksempel da de fortæller om Morten Østergaard, om at han ikke kan lide at komme for sent. Så ligger de rigtig godt, og de er rigtig flydende, og det kommer ikke til at virke overfladisk eller forkert. Ja. Det var det, vi havde om.